må jeg høre, hvordan er det at stå på scenen nu? Nu har du øvet så længe. Nu har vi øvet os i 4 uger. Og de første par uger, der lærte jeg at kravle. Og så her forleden, der lærte jeg at gå. Så her nu synes jeg, at det var ligesom om jeg dansede. Så det er en befrielse at komme så langt. Og for mig selv personligt har jeg faktisk først nu lært at smile. Jeg er ikke så god til at smile. Jeg spiller altid sådan nogle bøse mænd, ikke? Så den største gave, jeg har fået de her 4 uger, det er, at jeg har lært at smile. Er det fordi, du nyder det? Jeg nyder det så meget, fordi lyrikken og musikken, og så har jeg jo verdens dygtigste danserpartner. Mie Molke, hun er jo Canadian Open Champion, US Open Champion, London International Champion, nummer 3 ved VM, og så er hun runner-up i British Open. Så det er, og hun har danset i nummer 2 år. Så det er jo fantastisk, at man har sådan en dygtig instruktør. Ikke? Det var også en ting i starten. Jeg vil gerne bestemme alt selv. Og det tog noget tid før, jeg ligesom, det er altså hende, der bestemmer. Ikke? Så når vi sådan sms'er hinanden, så skriver hun altid et eller andet, og så bossen skriver hun. Så hun er bossen. Okay. Og normalt er jeg bossen, ikke? Så det har virkelig været en oplevelse.